Rasmus. Hej. Flot sommerklip. Tak. Må vi stille nogle spørgsmål? Ja, det må du gerne. Du spiller på campingpladsen De Hvide Svaner i Karbæk Svinge på Sydkyst Danmark den 21. juli. Det er rigtigt. Glæder du dig? Det gør jeg. Hvor begynder din sommer? Nykøbing Falster, Middelaldercenteret, 27. maj. Hvad er det bedste ved dansk sommer? Ja, det er for eksempel at køre i sådan en åben bil med kammerater og stoppe og spise fiskefilet fra Karbæk Svinge med remoulade og snaps til. Klipklapper, sandaler eller sneakers? Ja, klipklapper. Har du en favoritstrand? Det har jeg. Den ligger faktisk også lige her. Den sydvendte strand nede på Karbæk Svinge. Fantastisk sted. Gode ting at kigge på. Tak. Bedste sommerminde nogensinde. Hvad var det, den hed? Ah, jamen, det skal vi stikke med på TV. Jeg havde en sommer, hvor jeg var på cykeltur. Vi stak lidt af, mig og min bror. Ned til Turø. Super fed sommer. Ja. Bedste is på en pind? Ah, men altså, jeg ved, der er mange, der siger kung fu, men der må jeg bare sige, der er en is, der har kombineret sodavand og vingummi, og det er astronautisen. Den har jeg altid været fan af. Det er stadig. Er der trold i Danmark? Der er jo Krøllebølle, og så har jeg hørt, der er kommet en hel masse nye til det der Copenhagen. Ja, rock. Hvor i Danmark kilder det mest i maven? Rutsjebanen på bakken måske. Det er meget godt sted. Eller skulle det være lige omkring Storebæltsbroen der i blæsevejr eller sådan noget. Ja, der kilder det også lidt, synes jeg. Hvor er det sværeste at få armene ned? Til en Rasmus Nør-koncert! Kan du lige at få sand mellem tæerne? Ja, kan vi ikke? Det er alle sammen. Hvor er den bedste vandkant til våde på dig? Jamen igen, Karbæk Svinge er et fantastisk sted, vil jeg sige. Og der kan man jo veksle mellem at gå tur i en meget flot by og få lidt... jeg kan jo godt lide dansk smørbrød, ikke? Og så ned til stranden og kigge. Der er godt liv dernede også, synes jeg. Er du til lange gåtur på stranden? Ja, altså mest faktisk... Det er så mest om efteråret måske. Eller hvis man har en kæreste eller sådan noget. Det har jeg ikke lige nu, så... Det bedste campingminde. Det skal heller ikke være på tv. Hvor er de mørkeste nætter og varmeste dage? Jamen er det ikke nede på Møen? Der har de det der dark night. Der er i hvert fald rigtig, rigtig, rigtig godt at se på stjerner. Der er ikke noget lys fra byen, der skæmmer. Og det kan jeg godt anbefale. Det er et fantastisk sted. Ja. Dit første sommerklip? Det var jeg var ikke så gammel, jeg var i Tivoli og mødte Annika, en meget, meget sød svensk pige. Hun viste sig ikke at være svensker alligevel, og så slog vi op. Hvor begynder sommervinden i håret i røde kinder? Det er så efter snapsen, vil jeg sige. Ja. Tak Rasmus, vi ses på campingpladsen. Vi er ude Svaner i Karlsvinden, den 21. juli. Det vil jeg glæde mig til. Hej.